Hej, jeg vil lave en lille væskeanmeldelse, og i dag der er det Bear Blast fra By Heaven, som laves i 80-20 VBG, 0,6 mg nikotin. Hvis køb af større mængder, kan der justeres på nikotinen, som man ønsker. Så vi tester den som sædvanligt på Snowwolfen 200 watt mod på 60 watt med velocity dripper, gør vi i dag. Vi ryster en gang. Og den er sådan gennemsigtig marmeladefarve. Rigtig flot farve. Vi dufter. Øj. Den lugter bare af bær for fuld skrue. Den lugter jo ikke, den dufter. Den dufter af bær for fuld skrue. Ja, havde det været marmelade, så havde jeg siddet sådan her og spist det bart. Vi prøver at smage på den en gang. Og der var ikke nogen kemikalielugt eller parfumelugt og spore, så det er et plus. Vi giver den et ordentligt blæs på 60 watt og ser hvordan den smager. Ej, guf. Den smager rigtig af bær. Den smager ikke falsk. Den smager ikke kemikalsk. Den smager ikke syntetisk. Den smager rigtig frisk af bær. En god sammensætning af jordbær og hindbær og brumbær. Det er guf. Der er heller ikke nogen parfume eller kemikaliesmag. Det er top dollar. Bear Blast kan købes hos Henrik fra By Heaven, og den vil jeg varmt anbefale, specielt hvis man er til frugt, bær, så den her, den er lige i skabet. Den vil jeg varmt anbefale. Den smager rigtig, rigtig godt frisk, og jeg kan godt se at den her 30 ml flaske her, den holder ikke længe. Så jeg håber, han har mere på der, fordi den skal jeg da have mere af. Bear Blast fra By Heaven købes hos Henrik. Hvad mere er der at sige, andet end endnu en gang, så overrasker du mig positivt, Henrik. Du har ikke skuffet mig med en eneste væske endnu. Så du gør et godt stykke arbejde. Bliv ved med det. Bear Blast og mig, vi er ude herfra. Hej hej.